Nå, Maj, hvad var du lille? Hun sagde ikke nej. Ej, det var dengang, vi talte engelsk på vores video, Thomas. Ja. Hvor er du cute, Amalie. Amalie. Hvor er du cute, Amalie. What's your name? Det var da du legede, da vi havde Pluto. Der blev du desværre kørt over Pluto, da vi var på ferie. Ja. Så løb den ud af haven og blev kørt over. Det er meget sjovt at se tilbage på vores gamle videoer, ikke? Jo. Se, vi talte engelsk. Vi var i Berlin, kan du huske det? Ja, vi var i Berlin, da det skete. Ja. Men Pluto, det er jo faktisk Nemos bror. Ja. Nadias hund, Nemos bror. Det er det. Hej, Carla. Hej, Carla. Carla er faktisk den hund, vi har haft i længst tid. Ja. Du bliver 3 år næste gang. Har du slået en fis? Nej, det er fordi, hun har... Det er fordi, hun har... De slikker på lort ud i haven, skal jeg? Har hun ligget på en pubæg? Nu kommer hun op og ligger. Hun har slikket. Slikket? Ej, det var klamt. Det var da endnu mere klamt. Det er klamt, Thomas. Ej, hvor er det klart. Nu skal I til hunden. Og det lyder altså, at det lugtede virkelig sådan. Ja, Nadja, nej, Nadja sagde, eller ikke Nadja, undskyld, Sofia sagde også udenfor, at det var klart. Ja, se. Eller også, hvad der er med. Nej, er det dig, Maj? Det er det, Maj. Ej, hvad er du cute, Maj? Det er faktisk en sofa, du har fået i dåbsgave. Nå, det var dengang, vi boede på Ros Torv. Eller var det, nej, det var Sofia, der fik den i dåbsgave. Det er splutters. Hun gider ikke have det til. Ej, ikke slå op. No, Amalie, no hit him. No. Now he's coming. Can you give it to Pluto? It's Pluto's. Hvor er du cute, Malle. Du, don't take Pluto's i fejle. Det vil bare lege med Malle. Han var meget... Han vil gerne bide lidt. Jamen, han, vil også gerne nappe lidt. Are you playing with him? Han var også en handhund. Måske var der noget dominant. He's coming. Ja. Nå, Malle, hvor var du nuttet som lille. Gå endelig ind og se vores tidligere video, hvis I har lyst. Der er så mange fra Maja og Sofia helt små, og der er også nogle, hvor vi taler engelsk. Det gjorde vi på et tidspunkt. Bare roligt, det gør vi ikke mere. Men det er meget sjovt at se. Okay, så bare jeg kan så har jeg Carl og Mille. Du har Carl og Mille. Ej, jeg savner hele bordet for Ros Torv i Roskilde. Det var altså et fedt hus, Thomas. Ja. Prøv at se Malle. Men man kan godt se, at kamerakvaliteten er ikke lige så god dengang. Ej, skulle du lige have en berliner? Ja. Hvad? Den fik du ikke spist i går. Bare pas på, for der er syltetøj i, så det kan godt være. Mig og far fik spist vores berliner i går. Nej. Sæt dig ved siden af Malle, Sofia. Mig og far fik spist vores berliner op i sengen i går. Vi var meget usunde. Ja. Så nu skal mor lige slappe lidt af. Ej, tabte du den? Ej, skal jeg. Pas lige på, skal jeg, ikke? Der er syltetøj. Der er syltetøj, og der er masse sukker på. Ja, men det skal hunde nok slikke væk. Prøv at se, Malle, der går du tømme med far. Ej, det er Miki. Det er sjovt at se tilbage på de gamle videoer. Ja. Og Malle har sut. Det er fra 14, det der. Er det fra 14, ja? Ja, så det er faktisk 5 år siden. Ej, Sofia sagde i klampevogn. Ej, jeg savner faktisk helt, de var små i gøen. Nå, man kan altså godt savne nogle gange, ens børn var små igen. Ja. Så det også var større arbejde, de var små, men de var godt nok dejlige. Mikael røg også i vandet. Ja. Ser vi det? Nej, det kan jeg. Jeg kan ikke huske, om det er vandet. Jeg har røget vandet en gang. Det kan jeg godt huske. Og der er vi nede og fået ender i Roskilde Folkepark. Ja. Og Miki. Miki var altså en dejlig hund, men det var en Laban. Ja, var godt nok. Der var spredt i ham. Du har også en handhund. Ja. De er nok lidt mere dominerende, måske. Ja. Åh, se hvor stolt du ser ud, Thomas, sine 2 små børn. Ja. Var det sødt. Var det hyggeligt, hva? Prøv at se, Simone, hun boede hjemme dengang. Amalie og Sofia, der boede Simone sammen med os.
Det var inden hun flyttede hjemmefra. Se, når hun driller Miki, så bed den efter. Skal du bare se. Og Malle er bagved med sut i munden, ikke? Åh, du er tørstig efter mælk, hva'? Far, jeg har fået 4 kopper mælk i dag. Ej. Det var meget. Så er vi ude at trække børnene. Og vi er på vej mod en kælkebak. Og faktisk så sneer det lidt nu. Hej Malle. Er det hyggeligt? Er det hyggeligt? Husker du lige at styre? Ja, men det er godt. Det er godt. Åh, det er lidt hårdt. Det er godt, vi går i træningscenter. Skal vi lige ned i Sofia og Mads gamle børnehave. Der har de en kælkebakke. Ja. Så kan vi selv løbe op og ned ad bakken. Ja. Hvor sejt. Ej, jeg er med i fører. Ej. De er fører. De er for os. Wow, hvor du løber, Thomas. Og børnene elsker, når det er sådan i vejr. Og jeg synes, de er så søde, de slæder der. At der er ret, og de selv kan være med til at styre. Det er altså meget dyrt, når det er sådan sne. Og jeg ved ikke, om I kan se det, hvis jeg holder kameraet helt stille. Ej, hvad er det idyllisk. Det er simpelthen rigtig idyllisk. Ja, jeg ved godt, der er ren is nedunder. Der er super glat, men hvor er det idyllisk, Thomas, med alt det sne. Altså, så hyggeligt. Jeg kan løbe rensdyr. Ej, du kalder dig ikke far for rensdyr. Ja, og vi er ej, hvor er det hyggeligt. Jeg elsker, når det sneer. Det gør jeg. Det gør jeg også som barn, og det gør jeg stadigvæk. På vej ned til kælkebakken, som sagt, nede ved Piernes gamle børnehave. Der er sådan en stor kælkebak. Nej, nej, det går. Det er ren idyl, det her. Rigtig familiehyggetur. Der er is nedunder. Der er is nedunder, så man skal altså lige passe på, at man ikke står på snotten. Thomas havde den her gode idé, at vi skulle løbe sammen, mens vi holdt om hinanden. Problemet er, at man ikke lige kan tage fra, hvis man falder. Det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Så åben er ikke... Åben er ikke fortsat. Ej, men altså, jeg tror også kun, det er minus 1 grad eller sådan noget. Jeg tror ikke, det er så koldt. Hvad laver Thomas nu? Mig? Er du sindssyg? Det er, det er godt, der er sne til at lave snemand af. Nå. Hvad skal du, Thomas? Ej, du må ikke kaste på mig. Crazy family. Hvem var det, der bøvsede sådan? Ej, jeg hørte et ordentligt bøv, Sofia. Det gør man da ikke. Ej, ikke hovedet på Malle. Jeg tager sig min taske. Yes. Ikke hovedet på Malle, vel? Der er kælkebakken, Sofia. Det er anden i børnehaven af kælkebakken. Der er is under, Thomas. Ej, du giver altså ikke Malle alle dine masker. Nej. Ikke på kameraet, du. Ja, det er nok godt at lave en snemand af. Malle og Fia, vi kan også købe kakao med jer. Så kan vi lave varm kakao. Vi kommer hjem. Skal vi lige ind i børnehaven?
Ej, Malle! Ej, ikke på mig, når jeg optager. Kan I huske, at I gik i børnehave her? Ja. Kan I huske det? Ja. Det var her, når Maja og Sofia gik i børnehave, da de var helt små. Skal jeg gøre det? Jeg prøver. Din er børnesikret. Åh, jeg slukker lige min mobil. Kom, Sofia, vi skal op finde kælkebakken. Ja. Malle kan huske det, for hun gik i børnehaven. Nå, Thomas, er det hårdt? Ja. Kom her. Ja, jeg synes bare, det er hyggeligt, når det sneer. Det er lidt kedeligt, hvis man har en helt vinter uden snevejr. Sådan 5 dage med sne, så må det gerne blive forår. Men så har vi lige prøvet at have snevejret. Så det håber jeg. Ikke, Thomas? Hvis nu man nu får sådan 5 dage med sne og så forår, så har vi lige prøvet at have snevejr. Åh, oh, børnene er forsvundet nord. Se, det er noget, de har lavet til fuglene, tror jeg. Jeg må hellere følge efter børnene. De er altså ved at finde vej til den kælkebakke, de har kælket på, da de gik her i børnehaven. Nu kan jeg se kælkebakken. Vi er de eneste, der er der. Det er nok meget godt. Hvor hyggeligt her. Så må jeg lige prøve en tur igen. Ej, du kan da ikke trække Sofia op. Thomas, han er ved at bygge en snemand. Det er så hyggeligt her. Og prøv at se, der er en, der har bygget en, inden vi kom. En sød lille snemand. Inden vi kom. Den er da sød. Har du set den, Thomas? Ja. Så kan det være, du kan bygge den ved siden af. Ja. Hvis du altså kan trille den hen. Og er du sød, Malle? Du prøver at trække hende op. Jeg synes altså virkelig, det er skønt. Jeg er glad for, at vi kom ud, og pigerne fik prøvet deres nye kælke, som de fik i julegave. Vi har desværre ikke fået skiene med. De fik nogle ski sidste år i julegave. Dem har de slet ikke fået prøvet nu. Der var ikke rigtig noget sne sidste år. Måske i morgen, hvis der er sne, kan vi prøve, hvor de får deres ski med ud. Det kunne være sjovt. Nu skal jeg bare se lige om lidt, når Sofia kommer ned fra kælkebakken. Så prøver hun at køre mig ned. Det gjorde hun i hvert fald før. Sofia, nu prøver du vel ikke at køre mig ned igen? Åh, oh, den er stor, Thomas. Åh, oh, det bliver da en stor snemand. Så skal vi bare se, Sofia, hun prøver at køre mig ned. Jeg ved det, hun har lige prøvet 2 gange at køre ned i kælkebakken. Og begge gange har hun prøvet at køre mig ned. Hun kan jo selv styre den, det er det, der er smart ved de slæder. Okay. Ej, må jeg ikke køre mig ned, vel? Hej! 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 Nej da! Nej! Nej, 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 du! Du prøver altid at køre mig ned, Sofia. Det er godt, du tager snoren op i sladen, så ikke du... Jeg kan fare det. Ja, okay. Prøv det. Prøv det, Sofia. God idé. Åh, den er stor! Åh, du må ikke kaste med den, Thomas. Den er mega! Ej, en fin snemand. Det er næsten synd, at vi kan lave den hjemme i vores egen have. Jeg skal nok tage et billede af den bagefter. Ja. Den bliver da stor. Ja. Det kan man godt se, at du har øvet dig lidt i som barn at lave snemand. Ja, det er nok mange år siden, jeg har lavet snemand. Jeg glæder mig til at se den. Ja. Skal jeg se. Kommer Sofia lige om lidt. Au, jeg fik noget i ryggen. Malle, ikke når jeg optager, det må du altså ikke, når jeg optager, skal jeg? Au, for sådan da! Malle, du går faktisk nasser for sent i ryggen. Det må du altså ikke, skat. Jeg tror, det er is. Ej, Malle, au, det gør sundt. Det må du ikke, skat, hvad? Jeg ved godt, det er for sjovt, men det går faktisk lidt nas. Prøv at se, Sofia, Thomas, hun prøver faktisk, jeg må ikke sige det, men hun prøver altså at ramme dig. Bare lige så du ved det. Du må ikke køre den der fine snemand ned, vel, Sofia? Åh, det er godt, du lige drejer det. Ej, ej, kør snemanden ned. Ej, jeg skulle have taget et billede af snemanden.
Ej, Sofia, der var en lille pige, der havde lavet en anden snemand. Ej, Thomas, jeg skulle have taget et billede af den snemand. Nu er den helt krasiperet. Ej, du må da ikke ødelægge den fine snemand. Ej, nu står den på hovedet. Ej, du må lige samle den. Der var en anden lille pige, der havde lavet den. Og det var godt, Sofia. Jeg synes ikke, vi skal køre ind i snemanden. Selvom det var sjovt. Var det sjovt, hva'? Det er sjovt. Må jeg se? Åh, det var fint, Sofia. Så kør ned, men ikke ind i... Ja, det var også sjovt. Jeg kan godt se det sjove i det. Men ikke kør heller ikke køn i fars, vel? Men Sofia, ikke køn i fars, nemand. Fordi far bruger jo tid på at lave den. Vil du hjælpe far, eller vil du kælke? Jeg skal kælke. Hvad? Du kommer da ikke efter mig igen. Hej, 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 Sofia, stop. Ej, Sofia, du må altså virkelig ikke køre mig ned. Jeg var lige ved at falde over den der snemand der. Sofia, du er altså ret vild med sådan en slæde. Bare kom, Malle. Det er fordi, den hænger fast under skien, snoren, Sofia. Hvad var det, Malle? Hvor er hun der lidt? Du vil have en snemand? Nej, jeg skal nå ikke gå op til Sofia. Du kaster da ikke noget af en stor snebold på Sofia, gør du? Nej, jo. Bare ikke i ansigtet, vel? Nej. Så bare vent, til du kommer i skole, Malle, så nok gang i skolegården, tror du ikke? Åh, se fars. Wow. Ej, du må ikke køre ind i... Ej! Stop! Ej, Sofia, du er altså lidt vild med den slæde. Pas lige på Sofias skat. Du må ikke tage den overhovedet på. Sofia, du skal køre ind i den her snemand. Jeg siger til. Ej, den er da også fin. Er den tør? Ja, det kan du gøre, så tager jeg et billede af den, når den er færdig. Sofia, ikke kør mig ned, vel? Og ikke kør ind i Malle, før hun rejser op. Det er det gode ved, at I selv kan styre slæden der, I kan styre under. Og altid synes de bare, det modsatte, at det er sjovt at køre ind ned. Mm. Men Malle rejste op, for jeg ved altså ikke, om Sofia kan finde på at køre ned i dig. Hun har rimelig meget fart på. Du kører altså ikke ind i Malle, vel? Vel, Sofia? Ikke køre ind i Malle. Ej, jeg tager min taske. Nu skal du altså lige stoppe. Ej, du er ikke rigtig klog, skat. Ej, den er fin, Malle. Må ikke, Sofia, Sofia ikke ødelægge noget for far, vel? Det han bruger tid på at lave en snemand. Du skal lige lave en kugle ved siden af, så kan I bygge nogen på, ikke? Du må godt hjælpe far. Skat, hun er altså ret vild med den slæde. Jeg løber altså for livet hver gang, hun kommer ned. Sofia, du kører mig ikke ned igen, hvad? Det var rimelig vildt. Godt. Ej, hvad er det altså natursmukt her. Det synes jeg da. Den bliver sød, din snemand, Thomas. Ja, ja. Hvad? Hvem er det? Sofia, kom og Malle. Jeg har lært at gå lidt længere væk fra dig, Sofia. Nej, ikke kast med sne på kameraet, hvad? Nej, Sofia. Ej, det var så.
sejt. Det var sejt. Sofia, prøv at dreje. Prøv at tage en tur, så drej. Okay. Man ikke kan sne i hovedet på mor, når hun har kameraet, vel? Man skal finde sig meget, når man er mor. Sådan er det. Så må man sætte sine grænser. Nej, hvor bliver den fint, Thomas. Ja. Du bliver jo som barn igen, det er dejligt, ikke? Også dejligt, når voksne kan lege. Det skal ikke være så kedeligt at være voksne. Det er godt at kunne lege med sine børn. Og man ikke glemmer legebarnet i sig, det er godt, og det er sundt, tror jeg, det er sjovt at lege. Ja, ikke? Det skal ikke være så kedeligt at være voksen, vel? Og der er mange, der tror, at læger det er sådan nogle kedelige mennesker, der kun kan tale og latin. Nej, du er faktisk rigtig sjov, skat. Du er et stort legebarn, og ved du hvad, det er en af de ting, jeg elsker ved dig? Tak. Og så er du så mild og sød og god. Det er dejligt. Nej, det er ved. Blå ved? Ah, nej, det er nok ros for i dag. For at sætte den chokoladekage, du lover bag. Det lover jeg dig. Så skal vi bare lige her. Ja, du kan dreje med den. Nu drejer Malle. Åh, sejt. Sejt, Malle. Wow, skal der en kugle med på? Nej, må det ikke. Den bliver flot. Ej, hvor bliver den slim, man er så fin. Ej, bliver den fin, Sofia? Hvad? Hvad siger du, Malle? Ja. Så altså, det er en fin snemand, jeg har fået bygget. Ja. Hvad, Malle? Man klarer sig med det, man har. Ja, det er jo det. Hvad skal jeg så prøve som halstørklæder? Ja, den her er lidt sværere. Ej, hvor er den fin. Den her måske? Det er jeg skulle til at se. Du er kreativ, skat. Så. Kan man måske lave en knude her. Så klikker pindene. Så I har et kongeidéer for mig. Ej, hvor er den fint. Den er da fint. Den er meget fint. Så kommer også ind herfra. Ja. Må du kan godt lige sætte den her. Ja, skal jeg ikke gøre det, skal jeg? Jo. Ej, hvor er den fint. Bare hævet hovedet af snemanden. Jeg skal da lige have et billede af den. Hvor er den dog fint. Har I bygget den med far? Ja. Ej, hvor er den altså fin. Det må være årets første snemand. Ja, det er vist også flere år siden, ja. At vi har bygget snemanden. Ja, den er da fin, ikke Sofia? Jeg skal så med til det. Det er fint nok, skal jeg. Den er så fin. Nå, nu tror jeg, vi tager af. Vi skal lige bruge sådan at købe noget kakao, så vi kan gå hjem og lave varm kakao og bage en kage. Så tak fordi I så med. Håber også, I hygger jer af sneen. Åh ja, den er god, den der. Åh ja, med en glad mund. Jeg sætter den på. Ja, jeg holder på hovedet, så jeg kan få dig. Men så kom, skal. Jamen så kom. Det er fordi, vi tænker ind til. Vi tænker på samme måde. Jamen, det er altså ikke så nemt at få den til at sidde fast. Ej, så venter du svindhanden. Prøv lige at vente lidt. Nej, jeg gør det. Nej. Okay. Hun vil sætte. Og kasse. Pas på, Malle. Jeg vil gerne op og kælpe nu. Okay, men så lige hej, hej. Tak for det, så med. Og så skal jeg. Nå, hvor er du sød. Kan jeg også sige hej, hej? Hej, hej. Tak fordi du så med. Hej, navn, det er så meget.